Mit navn er Vibeke Krogsgaard, og jeg er indehaver af Voxlab. Velkommen til. Stemmen, kropssproget og et stof, du føler dig hjemme i, det er ingredienserne til et godt oplæg. Samtidig er det afgørende, at du også føler dig godt tilpas, når du skal tage ordet. Og det er lige netop det, som vi gerne vil give dig konkrete teknikker til. Hos Voxlab har vi kurser, hvor du kan blive bedre til at få styr på de nonverbale kommunikationsredskaber, hvordan du lærer at bruge stemmen og kropssproget optimalt. Hos os kan du lære, hvordan du skaber, opbygger og disponerer dit stof retorisk, så det bliver et spændende oplæg, både for dig at formidle og for lytterne at tage til sig. Du kan også lære at få teknikker til, hvordan du styrer eventuelt stress, pres og nervøsitet, og hvordan du lærer at indtage hele podiet, sådan så at du performer med overskud og gennemslagskraft og virkelig får taget dine tilhører ind til dig. Uanset hvad der er dit behov, så kontakt os, for vi vil meget gerne hjælpe dig med at stykke det helt rigtigt sammen til dig. Og vi kan love dig, at vi sørger for, at du ikke bare bliver et standardiseret eksempel på en præsentator. Nej, vi sørger for, at du får din helt personlige formidlingsstil. Vi håber at høre mere fra dig. Velkommen til.